skal være sammen med jer i hele den her uge, og vi skal gå i skole, men på en fuldstændig anderledes måde, end det vi plejer. Problemet i dag er, og i hvert fald et af de problemer, som jeg mener spilværk løser, det er, at børn og unge er forbrugere af utrolig mange teknologier, men sjældent kommer bagom dem. Vores opgave det har været at skubbe dem. Det har været at skubbe dem ud over den der komfortzone, ud over de der, hvordan man plejer at lave et spil. Vi introducerede dem til, at de skulle hacke, og de var meget sådan, hvad er det der med at hacke? Og det var noget med en computerskærm. Og lige pludselig kom vi der med 10 ludospil, de skulle hacke. Hvis der er en, der lander på en globus, når der står en anden, så... Jeg tror, børnene selv har en interesse i at lave et spil og udvikle et spil. Så tror jeg også, at hele det her med, at de får lov til at bestemme, hvad der skal foregå. Det er et strategispil, og man selv kan vælge, hvordan ens verden kan se ud. Må man så slå alt det, der er på sin vej? Ja, jeg vil prøve at se, om jeg kan lave en bane. Vores børn skal gå fra at være konsumenter af IT til at være producenter af IT. Du kan ikke sætte dem ned og sige, jo, her er en computer og noget software, gå i gang. Så du er nødt til at introducere dem for, kan du sige, programmering og kodning på en anden måde. Jeg synes, der er en kæmpe opgave for os til at få ændret nogle ting i folkeskolen, så de her unge, de rent faktisk lærer, hvordan bruger man computerne, hvordan udnytter man alle de her fantastiske muligheder, der er. Det får det til at glide meget nemmere, at der er gjort så meget ud af at strukturere projekter og forklare dem, hvilken funktion de har. Hvad tænker du, hvad skal du lave i gruppen? Altså, jeg skulle være programmør og Q&A-manager. Ja. De tager det meget alvorligt. Det er sådan et minimodel af et job, de kunne besidde senere hen i livet, og sådan. Det giver en helt god effekt. Den kreative proces og spildesignprocessen, den er kendetegnet ved, at den er iterativ. Det vil sige, at du gentager hele tiden den samme proces igen. Så det er en ting. Den anden ting er, at du har en målgruppe i fokus hele tiden. Det vil sige, at du designer noget til nogen. 11 sekunder. Ny rekord. Jeg synes faktisk, det var meget sjovt. Men jeg synes, I skal måske lave nogle flere, så man ikke behøver at vente så lang tid. Who's the project manager? I am the project manager. Together we are TGP. I har 5 minutter til at præsentere det, I gerne vil præsentere, og så snakker I efter de 5 minutter. Altså, den der er pingvinen, den styrer her på piltasterne. Yeah. What about TV 2? It's okay, I understand. Something wrong there. To make it more alive, maybe think of a sound, to add the sound. traveling to another planet, and then the cat gonna explore it. Og så kommer vi snart her, hvor man skal undvige nogle meteorer. Vi vil hellere have 4 levels, der er blevet rigtig gode, end at have 8 levels, der er middelmådige. Find en udfordring på hver level, og sørg for, at historien er ordentligt implementeret, så har I et super fedt spil. I dag har de et mål. Kan virkelig mærke, at de virkelig laver det her produkt, og de går 100% efter det. Prøv at lave en stor pause. Var det ikke pause? Der er ikke tid til pause. Lige så snart, at børnene har en idé om, hvad de vil, så går det helt vildt hurtigt, og de fordyber sig rigtig, rigtig meget i det. Og så sidder de faktisk og laver svær programmering, uden at vide, at de overhovedet er i gang med at programmere. Når man har rigtige game designere, man har rigtige erhvervsfolk, der kommer ind på skolen, jamen så løfter barren sig helt automatisk for børnene. What really is interesting for us research-wise are groups that function really well, but also groups that doesn't function well. Try to use design vocabulary. Don't be afraid to impose a vocabulary on them. Det der med at se på det her simplere programmeringssprog, som eleverne egentlig selv kunne sidde og finde ud af, det synes jeg har været sådan lidt en øjenåbner, at det måske ikke er så farligt at røre ved alligevel. Mødet er bare helt fantastisk, fordi at børn er bare så kreative, og børn er så fulde af energi og livsglæde, så jeg behøver ikke at fortælle dem, at nu skal I lave det her, fordi ellers så bliver jeg sur, eller så må I ikke, så skal I uden for døren, eller hvad man nu gør nu om dagen. En del af det at være dannet i dag er også at kunne forstå den udvikling og den konstante forandring og kunne omstille sig i forhold til den. Det er en væsentlig del af den digitale dannelse.
Computer er ikke så dygtige til at tænke abstrakt og kreativt. Altså de kan gøre noget efter noget input og noget kode og noget logik. Så måske skulle man i virkeligheden prøve at kigge på, at vores børn bliver uddannet i retning af at blive mere kreative, frem for at de bare sætter sig ned og lærer en masse, kan du sige, udenadslære. Venstre, sådan skråt venstre, opad, stop. Og så liv. Det er jo sådan lidt omvendt, at man siger, at vi skal være en fremtidssikret skole. Vi skal være blandt de bedste uddannere i verden. Men på det område, der ligesom er det 21. århundredes læringsgrundlag, der vælger man at sige, at her er vi ikke specifikke med, hvad eleverne skal lære. Så det ser jeg som en nødvendighed. Vi vil have skærmtid, som bliver brugt aktivt på at udvide vores forståelse af verden, udvide vores forståelse af vores selv, realisere nogle af de følelser og tanker, vi går rundt med inde i os selv. Vores fornemmeste opgave, det er at sørge for, at de her børn, som har været igennem den her workshop, de ikke længere bare er sådan ubevidste forbrugere, men at de rent faktisk tager stilling til den teknologi, der er omkring dem. Jeg har lagt mærke til, fra vi begyndte til vi er kommet nu til den sidste dag, at de er blevet meget mere selvstændige ved at sidde ved computerne, og nogle af dem i dag har ikke så meget brug for nogle af de mennesker, vi har haft til at hjælpe dem. De bliver modige, de bliver kreative, og de får jo selvfølgelig også en konkret know-how omkring, hvad det er, en eksempelvis iPad består af. Hvordan man kan via små delelementer bygge noget, der er meget forunderligt op. Det tager de med sig. De tager også en stor viden omkring, hvordan en virksomhed fungerer med sig, fordi de har været inddelt i de her forskellige roller under projektet. Når jeg kigger på det, de har nået på så kort tid, at det er kompleks kode i Scratch, de har lavet, ikke? Og super fede idéer, og man kan virkelig mærke, at de er stolte af, at de har fået skabt et produkt. Vi er alle sammen spildesignere, vi har alle sammen siddet i en papkasse og leget bil, ikke? Eller lavet en rumraket eller klatret i træer. Legekulturen er noget, vi har til fælles med børnene, og møder vi dem der, når vi skal undervise, når vi skal opdrage, når vi skal interagere med børnene i deres hverdag, så opstår der nye muligheder.